Anne Maries hus er et bevaringsværdigt hus i landsbyen Vrindsted, tæt på Løkken og Børglum Kloster. Støtteforeningen Anne Maries hus samlede i coronavinteren 2020 og 2021 penge ind lokalt til at købe huset af Hjørring Kommune. Huset, der fra 1914, trængte dog til en kærlig hånd. Med midler fra Realdanias underværkerkampagne er ildsjælene i støtteforeningen og landsbyens øvrige beboere gået i gang med at energirenovere huset og istandsætte husets bevaringsværdige døre, vinduer, vægpaneler, loft og gulv. Anne Maries hus og den tilhørende have på omkring 3200 kvadratmeter er allerede nu i brug til samvær og fællesskab på tværs af generationer. Og med renoveringen åbner mange flere muligheder sig. Anne Maries hus har en særlig historie, og det betyder meget for de lokale beboere og folk med tilknytning til området, at huset bevares for eftertiden, som et sted, hvor landsbykulturarven kan formidles, samtidig med, at der skabes rammer for ny landsbykultur. Formålet med Realdanias underværkerkampagne er at støtte ildsjæle, der arbejder med det byggede miljø til gavn for lokalsamfundet. Med underværker ønsker Realdania at sænke barrieren mellem ildsjælenes gode idéer og de færdige realiserede projekter. Siden 2011 har Realdania gennem underværker støttet 332 ildsjæleprojekter over hele landet med 155 millioner kroner.